Så mange blomst forgår i tidens strøm. Alt glemmes må, der står i livets skygge. Og livet er en stor, en dejlig drøm. Kun man må ej på håbets boble bygge. Erindring står med sine blomster smukke, selv da, når dødens støvets øje lukke. Tænk imellem på Riborg Fugt, Forborg den 28. januar 1831. Vores vandring er nu snart et minde. Hvordan vil du huske den?